Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lord DeChristian, bringer jer en ny episode af Kendte YouTuber. Showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubere, som ikke skal tage seriøst. Hvis I ikke har set den forrige episode af Kendte YouTuber, så kan den ses ved at klikke på knappen lige her. I dag skal vi tage et kig på Fie Laursens nye sang, Mirror. En sang, der handler om at tage livet tilbage, når man står i en mørk tid. Jamen, okay. Så næste gang du står i en mørk gyde, og en mor, der er på vej hen til dig, så bare syng Fies nye sang, så er du helt sikkert reddet. Hvis du er heldig, så kan det være, at morderen, han synger med. I'm looking in my mirror. Jeg tror bare ikke, at sangen den kommer til at hjælpe folk med at tage livet tilbage igen, når personen, der står bag sangen, har en tatovering, hvor der står not possible. Nå, men anyway, prøv lige at se, hvor glade de her to høns er at være med i dag. Jeg vil ønske, at jeg kunne sige det samme, at jeg er glad. Men det er svært at analysere en video til en kendt YouTuber-episode, når teksten står så fucking småt. Fie lader i hvert fald ikke til at være ked af det. Hun synes sikkert, at den her sang den er perfekt. Altså, hvis hun mener, at den lyder ligesom et sjældent sang, der hedder perfekt, jamen, så er hun helt ret. Noget, der faktisk overrasker mig helt vildt, er, at da jeg gik igennem kommentarfeltet på sangen, så var der ikke én eneste, der havde kommenteret. Ej, er de ikke kærester? Det pis, det hører man bare alt for ofte små børn skrive, når de ser en dreng og en pige sammen på et billede eller en video. Piss me off! Forresten havde I ikke, når ens ven bare sidder i marken og bare ikke rigtig vil komme med. Skal vi ikke til at få analyseret nogle af de ting, der de har sagt i videoen? I'm looking in my mirror. That used to be clearer. Altså, hvis du ikke kan se dig selv klart i spejlet, så er det jo nok fordi, den er beskidt, ikke? Ham, der synger med i sangen forresten, han kommer med det bedste svar til: hvad er dine stærke sider? Spørgsmålet til de der irriterende jobsamtaler. Hvad er du forresten gang i, mister ham, der synger i Fies musikvideo? Nå, en stierkonkurrence! Åh, det er jeg faktisk rigtig god til. Fuck! Hvad stier han nu på? Der er et tegn på et gadelys her. Er han fascineret over et gadelys? Hvad fanden? Hvor længe har hans onkel haft ham lukket ind i hans kælder? Ved I hvad der rent faktisk er sjovt ved den her video? Fie, der i et kort sekund ikke lige ved, hvad hun laver. Og så fyrer hun lige den her dans af. Til jeres orientering. Hvis DSB for nylig var forsinket, så var det fordi han med 100% garanti så Fie Laursen. Nå, jeg vil til at skrive det af. Fie? Hvordan går det med at ride på den diller der? Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at videoen gav jer godt grin. Og hvis den gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like. Så ved jeg, at det er noget, jeg skal lave mere af. Så vil jeg også blive utrolig glad, hvis I vil følge mig på mine sociale medier, som er Instagram, Facebook og Twitch, som er nede i beskrivelsen. Tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig i min næste video.